Hej, og rigtig hjertelig velkommen til udsendelsen af i dag. Der skal vi snakke om, hvad der kan få folk til at åbne din e-mail, når du sender dit de nyhedsbrev Det er nemlig rigtigt. Det er emnelinjen. Hvis emnelinjen ikke er god, så er der ingen, der åbner. Så får du ikke noget af det. Så derfor vil jeg komme med fem konkrete tip til, hvordan du kan lave en bedre emnelinje og få en høj åbningsrate på dine nyhedsbreve. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Lesbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til kanalen her. Mit navn er Blesbjerg. Er du ny her på kanalen og vil gerne have lidt business og marketing hacks til, hvordan du kan drive din webshop til at blive større, så klik lige på abonner herunder, så vil du også få tipsene i fremtiden. Tip nummer 1. Et. et rigtig godt råd, når du skal lave din emnelinje, det er at stille et spørgsmål. Gør folk nysgerrige på, hvad den her mail i virkeligheden kan indeholde. Et af spørgsmålene kunne være, har du fået styr på alle julegaverne? Ja, okay, det er jul lige nu. Men ellers er det et udmærket spørgsmål. Eller hvad kan en selvstændig lære ved at gå en tur i IKEA? Hmm. Det er faktisk et godt spørgsmål. Se, spørgsmål er en god måde at skabe lidt nysgerrighed på og få folk til at åbne de her mails, som du får sendt afsted. Tip nummer to. Advarsel. Tip nummer to er det her med at lave en advarsel i din mail. Det kunne være for eksempel, vent ikke til krisen, den er over. Den er måske lidt, øh, ja, den er nok lidt fræk i øjeblikket, når der er den her coronakrise, da den her video bliver optaget. Men det er en god idé at lave de advarsler her, eller sidste chance, der er kun syv tilbage. Altså den her med, at man ligesom siger, at det er sidste chance, der er en advarsel i det. Advarsler for os folk til at reagere. Det tænder hjernen en lille smule, og så bliver din mail også åbnet. Tip nummer tre. Nysgerrighed. Hmm. Hvordan gør vi folk nysgerrige? Jo, det gør vi ved at sige for eksempel, hvordan får du styr på dit parforhold fem gode råd. Det skaber en nysgerrighed omkring den her emne, man får lyst til at læse, hvad det er, eller hvilken rødvin vælger du til maden? Så det her, det giver igen sådan en lille smule at sige, hmm, hvad er det egentlig for en rødvin, der er bedst? Jeg må hellere gå ind og lure lidt på det her. Det giver mig lidt nysgerrighed, eller den, den jeg har brugt til den udsendelse her. Sådan laver du dine emnelinjer i 2020. Det fik jeg også dig til at klikke. Du kan gøre det samme i din e-mail. Du kan pige folks nysgerrighed en lille smule, og ligesom prøve at komme med en problemstilling for folk, og dermed ligesom Øge deres nysgerrighed og faktisk få dem til at åbne din mail. Tip nummer 3. What? Det var nummer 4. Ja, tiden går, og det kan du også bruge til noget i dine e-mails. Ja, tidsbegrænsninger. Det er jo ret logisk. Du kan lave et en mail, der hedder for eksempel tilbuddet udløber om 24 timer udropstegn, måske lige putte en enkelt smile eller to. Det giver den her med, at det er begrænset, at du kan skrive, der er kun to pladser tilbage på holdet, hvis du sidder med noget B2B-markedsføring. Altså det her med at lave den her sense of urgency, altså den her trang til at reagere hurtigt, hvis du ikke gør det nu, så mister du muligheden. Det får også folk til at åbne de her mails. Det er faktisk et rigtig godt råd at lave det en gang imellem. Gør det ikke for tit, for så tror folk ikke på den mere. Det er ligesom det her med, at man råber, ulven kommer. Det duer ikke i længden. Det skal råbes, når det virkelig er der, så når du har din mail, og folk åbner den, så skal den her tidsbegrænsning også fremgå af mailen ret tydeligt, at det er nu, de skal handle, for ellers så forsvinder den her sensor for urgency, og så åbner de din mail til fremtiden. Så det var tip nummer 4. Tip nummer 5 følelser. Den kan godt være lidt sværere at fange på, fordi følelser, det kan, man, jo, det kan være mange ting. Men noget af det, man kan prøve at male lidt op, det er noget at bruge nogle, noget billedsprog, der får folk til ligesom at, at ligesom forestille sig, hvordan det kan se ud. For eksempel send en buket fyldt med forårsfornemmelser. Det kan man jo bruge, hvis man har en blomsterforretning, eller det kan sådan jeg, set jeg, kun bruges, til at har en blomsterforretning. Det her med at bruge følelser kan godt være en lille bitte smule tricky. Man kunne jo også lave den her fornemmelse her, har du kakao klar til en hyggelig aften foran tv'et? hvis du sidder og sælger for eksempel kakao eller kaffe online, kunne det også være noget, du kan bruge. Det, det handler om, det er at appellere til følelser. Savner du også varmen om fødderne? Jamen, sælger du uldstrømper, så kan du bruge sådan en sætning som den. Så det var faktisk, hvad der var i dagens show. Jeg håber, du kunne bruge de her tips til noget. Hvis du gerne vil have nogle flere tips i fremtiden, så klik lige på abonner hernede under. Stik den gerne like, og hvis du er rigtig glad for udsendelsen her, så del den meget gerne ved at trykke på del så kan andre også få glæde af udsendelsen. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' en fantastisk dag. Hej.